Kære Las, du er ikke fuglemaleren Las. Du er et vidunderstykke forelsket Danmark med evne til at vække de allerskæreste genkaldelsesklange. Kan vi ikke hjælpe med nogle enkelte tip til at opfatte fugle ude i naturen? Kan de ikke give nogle af deres erfaringer på det område? Det vil jeg aldrig spekulere på. Han sagde jo ikke så meget. Han fortalte historier, men ellers var han jo temmelig tavs, som man ved. Men han var en hyggelig og rar farfar. Han malede jo længe på de store billeder. De stod her i månedsvis. Så gik han over og malede lidt, og så gik han over og spiste frokost, og så malede han lidt om eftermiddagen også. Det er hukommelseskunst, ikke? Jo, det er det. Så længe jeg har levet, så ser jeg ikke en fugl, så jeg lægger mærke til den. Ja, Johannes Larsen var jo en af de første fugleillustratører, som tydeligvis kendte fuglene som levende væsener. Johannes Larsen havde jo jagtet dem. I 1909, der var jo ikke kommet så mange fuglebøger dengang. Ikke? Så det her, der har han været rigtig god til at få det frem i skovspuren, hvor det er sådan en lidt lille, kompakt fugl, og sådan lidt større. Gråspuren er lidt større her, ikke? Og så ellers gråspurehanden der med den grå ise der. Det er det, der gør det særligt fornemt. Man må forlade sig på, at det der, man har fået på nethinde, det bliver. Ja. Til man har tegnet. Så støtter det selvfølgelig også, at man studerer døde fugle og temporale enkelterende frem. Det er klart. Der var en gang, da maleren Johannes Larsen boede i huset her på Møllebakken i Kerteminde. Det hus, der nu er museum, var i 60 år omdrejningspunktet i malerens virke. Et andet omdrejningspunkt var hans kone Alhed. Hun var et udadvendt menneske, der holdt af selskabelighed. På det punkt en modsætning til den noget formelte maler, hun valgte at gifte sig med, og som allerede på bryllupsdagen demonstrerede, at det talte ord ikke var hans foretrukne udtryksform. Han kiggede sig rundt om bordet, nikkede til hver enkelt, holdt glasset op og sagde skål, og så satte han sig ned igen. Det var en bryllupstale, der blev husket i generationer. Forskellene til trods var der en harmoni mellem de to, hvis gæstfrie hjem tiltrak mange af datidens kulturpersonligheder, fra en forfatter som Johannes V. Jensen til en malerkollega som Fritz Syberg, der blev nær ven og endte med at slå sig ned i nabolaget. For Larsen var livet på en måde enkelt og lige til. Det skulle bare leves i pagt med naturen, kunsten og kærligheden. Det var en udfordring for folk, der tænkte sig, det knagede lige fra digtere, forfattere, billedkunstnere selvfølgelig, og til filosofer som Otto Gelsted også. Og hvordan kunne det lade sig gøre? Var livet virkelig så simpelt? Og det var den udfordring, der gjorde, at de kom her og spillede bold op af Johannes Larsen, for at prøve at spejle dem selv i en tilværelse, der kunne være så enkel. Johannes Larsen passer ikke ind i skabelonen med den fattige kunstner, der bor på et uopvarmet kvistværelse og må kæmpe for tilværelsen. Han blev født i 1867 som ældste søn af Vilhelmine og I.A. Larsen, en storkøbmand og skibsreder i Kerteminde, der på et tidspunkt ejede en flåde på 11 handelsskibe, en Kertemindes maskern. Og det er jo I.A. Larsen og Vilhelmine Larsen, og de byggede huset her i 1883. Sønnen fik atelier og lejlighed øverst i gavlen i farens nybyggede forretningsdomicil med udsigt over Kertemindes røde tage, som blev et yndet motiv. Igennem 15 år har han haft det her som en lille lejlighed og kombineret værksted og på besøg. Ja, ja. Larsens tegnetalent var åbenbart helt fra barndommen. Her har han tegnet sine søskende. Han kunne snart klare sig selv. Larsens kunst solgte godt næsten fra første færd. Der var råd til både at hjælpe faren økonomisk, da hans forretning begyndte at skrænte, og i 1901 at bygge pragtvillaen på Møllebakken, hvor de daglige måltider blev indtaget om bordet her. Ja.
Skål for det. Ja. Bordets glæder var noget, Larsen-familien satte pris på. Og det hjalp ikke med en snaps eller to? Jo, det kan godt være. Også Ole Vinding oplevede gæstfriheden på Møllebakken. Nej, det er jo... Værsgo, så skal vi over have noget at spise. Ja, ja. Ved middagsbordet fortalte Larsen gerne historier. Her en om nogle bønder, der har hønsene til at gå for tæt på den befærdede vej. Bønderne, de bliver sgu aldrig klogere, men det gør fanden gerne med hønsene. Jamen, han kendte dem jo personligt. Ja, og biologisk set er det jo rigtigt, fordi dumme høns bliver kørt ihjel, ikke? Ja. Og afskåret fra at formere sig. Ja. Skål, skål. Skål, skål. Og han tænker aldrig på, om han havde råd til dit og dat. Det gjorde han bare. Og så han rejste til København og fik taget mål til støvler og til nyt jakkesæt. Det bedste var godt nok. Nå, det var godt nok. Ja. Johannes Larsen var en mand, der trods det, at han for det meste havde penge nok, levede i en slags pagt med naturen. I plan med alt levende, som vennen og filosofen Otto Gelsted udtrykte det. Men aldrig svækket fascination af vildtet i naturen, såvel som det tamme kræ hjemme i haven på Møllebakken. Larsen og hans nære forhold til naturen, den tamme som den ville, er en inspiration for kunstnere den dag i dag. Jens Gregersen bor på Vildreservatet på Vorsø i Horsens Fjord. Her med Larsens årstidsbøger, en samlet fremstilling af årets gang i naturen. Det er første gang, at Jens Gregersen har de to små bøger i hænderne. Nu har du siddet og kigget på en masse af de her illustrationer for første gang i farver. Ja. Hvad har du oplevet? Jeg bliver først og fremmest bekræftet i min egen verden hele tiden. Jeg bliver glad over at se, at der er andre, der forstår lige præcis de ting, man selv, der er så vigtige for en selv. Ikke? Og hvad er det? Altså, det er for eksempel den her med halemejserne, hvor vi, det er jo november måned, der er stadigvæk lidt løv på. Ikke? Den stemning, der er i en novemberskov med fugt og så videre, og det er fuldstændig stille. Derfor så opdager man halemejserne. Og det er en naturoplevelse, der har betydet, at jeg sidder her og føler mig fuldstændig i familie med ham. Larsen selv fik sin inspiration ikke alene fra Kerteminde, som han kaldte den kønneste lille by i verden, men også fra Filsø i Vestjylland, hvor sangsvanerne lettere er malet, og hvor han tilbragte foråret 30 år i træk. Indtil driftige bønder i 1940'erne fik tørlagt Danmarks næststørste sø og forvandlede den til nyttig produktionsjord. Larsen kæmpede for at bevare naturen, men tabte og forlod Filsø med denne ramsaltede bemærkning. Og så får man ovenikøbet statstilskud til det svineri. Når det galt naturbeskyttelse, så var Larsen ikke bare stejl, han var kompromilløs. Natur og motiver var der til gengæld nok af i Småland, hvor Larsens far havde flere ejendomme med tilhørende skove og savværk. Det er dybt, dybt inde i de smålandske skove. Først flere kilometer ud af en grusvej, og så drejer af og ned af en mindre grusvej, og så fører den jo så smukt lige direkte op til indgangsdøren på Boxhult. Motiverne her fra egnen blev et gennembrud for Johannes Larsen. Jamen, det kom jo i høj grad til at betyde, at han blev kendt som jægermaleren for de smålandske skove. Det tog sin begyndelse herovre, for det gav det den magi, at det var ikke bare, at han er ved ude at skyde en agerhøne, men det var tjure, det var urefugle, og det var mange ting, som var spændende og mærkværdige som motiver. Her er det barnebarnet Jonas, der gør bøssen klar til andejagt. Og det er gode danske herrens krudtværk, den patroner. Og det er altså en naturoplevelse at sidde her om aftenen og se lyset forsvinder, og det bliver mere og mere mørkt. For Jonas er Boxhult barndomshjemmet. Han flyttede tilbage hertil efter mange år i USA. Det er jo en gård, som
skal forblive i familien. Man føler sig mere som en forstander, en caretaker, end som en ejer. Larsens far havde flere gårde i Småland. Her er det gården Lille Høljeryd, ja, hvor endnu et barnebarn bor. Ja, så er der en ellelever på steg, og så er der røget elhjerte og friskplukkede kantareller. Så er der en gravet ørred, jeg er fanget herude i søen. Ikke gravet, det har jeg gjort senere. Da Larsen havde rundet de 50, kom et 10 år, hvor han påtog sig flere illustrationsopgaver. Blandt andet til værket De Danskes Øer, hvor han sammen med Acton Friis i årene 1921-24 sejlede de danske farvande tynde i det lille sejlskib Rylen, en ombygget bæltsbåd for Kerteminde. Så blev han lokket med til Island for at illustrere de islandske sagaer. Det han har nok set lidt mere derovre fra os. Ja. Den hedder Glukkafoss på grund af de glukhuller, der er i den. Og så havde han måske det, der var hans yndlingsprojekt. Det kæmpe bogværk om Danmarks fugle. Som man jo egentlig havde tænkt sig skulle være i 8 bind, hvis det havde været blevet færdigt for ham. Hvor han en sommer kom med til Grønland for at arbejde med de fuglearter, især andefuglene, der var på Grønland. En ung han, hvor knoppen ikke er så udviklet, og så den gamle han med den meget markante knop. Han elskede det. Det her hårdføre ekspeditionsliv. Ja. Det er godt ud. Så det var måske nok ekspeditionen for ham. Skind af fugle, som han skød deroppe, ligger fortsat i samlingen på Naturhistorisk Museum i København. Der har vi 1925. I juni, så det er lige begyndelsen, da de kom derop. Ja. De fugle, som har ageret modeller for Larsens illustrationer. Men er illustrationerne også kunst? Ja, det er jo en evig diskussion. Kunstkendere, det er jo efter min opfattelse sådan en slags intellektuel elite, som sitter og drikker rødvin på de rigtige restauranter og diskuterer. Og de vil jo afvise sådan ting som, at det er illustration. Ja, det er. Men Johannes Larsen har jo spændt over det hele, og derfor anerkendes det som kunst. Når man i dag ser tilbage på Johannes Larsens kunst, så er det utroligt, hvad den har betydet for danskernes opfattelse af deres egen natur. Jeg har det personligt sådan, at jeg ofte ser en belysning ud over fjorden, eller jeg ser et par viber, der volter sig i luften, og så sender jeg en taknemmelig tanke til Johannes Larsen og tænker, ja, det havde du set, det er rigtigt, nu genkender jeg det igen. Så på den måde så blev han danskernes store vejleder rundt i, hvordan deres natur ser ud.